lige have et godt game at slutte af på, for det er mit sidste game der her, så vi skal vinde den. Så misser jeg en minion, mand. In the sand, use the seeds on my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity center. Touch my neck, and now touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about. I wanna think about one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us find out. For helvede, jeg skulle have gået tilbage der. Du bliver ligesom sådan en autistbarn. Selvfølgelig hopper hun om på den anden side, man. Hun kan jo hoppe rundt som sådan en, jeg ved ikke hvad, mand. Fuck, hun er tanky, mand. Ja, selvfølgelig når jeg ikke gør noget, mand. Oh. Ja, der kom oldet. Selvfølgelig gjorde det det. Ej, hun er også sådan en toxic player. Seriøst. Der er ikke noget værre end hende der, mand. Hvad så lige, mand? Ja, jeg skal lade være med at blive her. Dumt, mand. Nice. Nice, brother. Fucking dick, suck my dick, suck my motherfucking dick, suck my dick, suck my dick. Nice. Let's go, man. Ha, for en dumt, mand. Let's go, man. Hvor er det vigtigt, Thomas, at vi vinder den her. Sikker sejr. Vigtigt. Du bliver ligesom sådan en autistbarn.